Hvordan er det egentlig, fattigdom ser ud i Danmark? Hvordan kan det se ud i Odense? Det kan for eksempel se sådan ud, at når tilbudskatalogerne de bliver sat under lup, og de gule spotpriser de afgør, om mor eller far får noget at spise til aftensmad. Når der ikke er penge til fritidsaktiviteter eller børnefødselsdage, eller når man i slutningen af måneden bliver nervøs for, hvordan man skal kunne betale elregningen eller huslejen. Det er desværre den virkelighed, vi møder hos alt for mange børnefamilier i Danmark. Så har Odense endnu en gang fået en række anbefalinger fra endnu et ekspertråd. Familier, som lever på et absolut økonomisk lavblus i det, vi kalder i relativ fattigdom. Og denne gang handler det om børnefattigdom, som et flertal i Odense Byråd tilbage i foråret satte sig for at bekæmpe. Vi ved, at vi i vores kommune har det fattigste postnummer i Danmark. Vi ved også, at blandt de 5 fattigste postnumre i Danmark, der ligger 2 af dem i Odense. Så det er ret voldsomt. Og det er nogle postnumre, hvor der bor mange mennesker, så det fylder noget i vores by. Personligt for mig er det hjerteblod, det her med at bekæmpe børnefattigdom, og undervejs så har jeg oplevet rigtig mange diskussioner, som handlede om, der overhovedet er fattigdom i Danmark, og om børn overhovedet er fattige, og der er faktisk mennesker, som synes, det er der ikke. Og derfor så synes jeg, det har været vigtigt, ligesom en gang for alle, og også for nogle eksperter, til at slå fast, at både definitionsmæssigt og det, man kan måle, at fattigdom findes i Danmark. Siger rådkvinde for børn og unge, Susanne Crawley, der også tidligere har forsøgt at få vedtaget en lokal fattigdomsgrænse i Odense, hvor det anslås, at omkring 2.000 børn vokser op i fattigdom. Begrænset økonomi det skaber en række barrierer, både i forhold til indkøb af helt basale ting, som for eksempel medicin, til at deltage i fællesskaber, til at lægge psykisk pres på familierne, og alt det betyder de her afsavn og barrierer. Men selvom det ikke er blevet til en lokal fattigdomsgrænse, så præsenterede en ekspertgruppe med hjælp fra et borgerpanel lige før sommerferien 29 anbefalinger til at bekæmpe børnefattigdom og afbøde de negative konsekvenser, det har for børn at vokse op i en fattig familie. Jeg synes i virkeligheden, vores borgerpanel de siger det så fint. De peger på, at det er oplevelsen af skyld og skam over den situation, ens selv og ens familie er i. Det er oplevelsen af udenforskab. Ikke at være en del af de fællesskaber, som egentlig hører fællesskabet, som hører det almene område til i skolen, i fritidsaktiviteter osv. Ikke at høre til og ikke at have en plads der. Det er selvfølgelig også, at ikke at nogle gange at have råd til de mest basale fornødenheder, altså ikke at kunne betale for medicinen eller være med på den front, eller kunne købe fodboldstøvler, som er nødvendige. Nogle gange er det også at opleve, at ens forældre ikke har råd til at spise, eller springer et måltid over. Så det kan have mange forskellige, hvad kan man sige, det kan se ud på mange forskellige måder, og vil have en forskellig form afhængig af, om man er barn, eller man er det 2 eller 5, eller begynder at være ung og 13 år, så har det jo forskellige konsekvenser. Siger Martha Allmann, der er nationaldirektør i Red Barnet, og har været forperson for ekspertgruppen, hvor også Møderhjælpen, det nationale forskningscenter for velfærd, VIVE, og Dansk Arbejdsgiverforening har siddet med. Ekspertgruppens anbefalinger tager højde for hele børnelivet og fokuserer blandt andet på, at alle børn skal have mulighed for at deltage i fritidsaktiviteter, at unge hjælpes til at få et fritidsjob, at der undervises i privatøkonomi i skolerne, og at der er bred adgang til økonomisk rådgivning for familier med pressede økonomier. Det er tydeligt, at det her er et felt, som Odense Kommune faktisk allerede prioriterer, men der kan gøres mere, og det kan gøres mere systematisk. Men hovedbudskabet fra ekspertgruppen er, at der skal løftes i flok for at skabe forandringer. Og derfor anbefaler de også, som noget af det første, at kommunen danner en alliance med det lokale erhvervsliv og civilsamfundsorganisationerne med fælles formål om at bekæmpe børnefattigdom.
Det er fordi, de børn og unges liv, det leves jo i mange forskellige arenaer. De er i skole og de er i daginstitutioner, de har forældre, der er på arbejdsmarkedet, de er i nogle lokalfællesskaber, måske et foreningsliv, forhåbentlig der hvor de er. Og derfor så bliver vi nødt til at have blik for, at skal vi bekæmpe konsekvenserne af børnefattigdom og de her afsavn, de har, så er vi simpelthen nødt til at stå sammen på tværs og finde løsninger. Jeg vil gerne understrege, at jeg ser ikke alliancen som noget, der kan noget i sig selv. Alliancen er kun virksom, hvis den får sat sig nogle konkrete mål og konkrete handlinger på det her, og får fulgt op og sikret, at der er en konstant bevågenhed på det her felt. For det er et langt sejt træk at komme de her problemer til livs. Når vi alligevel foreslår en alliance, så er det netop fordi, vi ser, det er ikke noget, som Odense Kommune kan løse alene. Det er man simpelthen nødt til at gøre i et fællesskab med alle de forskellige aktører og familier og erhvervsliv og civilsamfundsorganisationer, som udgør Odense Kommune. Altså, jeg er optaget af at lave en alliance med byen, fordi jeg tror ikke, at en kommune kan løse det alene ved, at vores socialrådgivere gør noget bestemt, eller at vores lærere og pædagoger, det skal også til. Men jeg tror faktisk også, at der skal et erhvervsliv til. En af de allervigtigste anbefalinger, tungeste anbefalinger, det er jo fritidsjob og praktik. Og det er jo selvfølgelig vores erhvervsliv, der skal være med til det. Og så også civilsamfundet kommer også til at have en stor rolle i det her, fordi mange af dem, de kender jo familierne i forvejen. Og så tror jeg også, at der er også noget, der handler om det uorganiserede, altså det, at man er nabo til nogen, eller det, at man er forældre til nogen i klassen, at man træder til der, hvor man kan. Jeg tror, det er en meget vigtig anbefaling, som i virkeligheden handler om at føre os tilbage til en kultur, hvor man hjælper hinanden og ikke er sig selv nok. Odense Kommune huser Danmarks fattigste postnummer, nemlig 5240 Odense Nordøst, hvor familierne i gennemsnit tjener 500.000 kroner mindre end de familier, der er bosat i landets rigeste kommuner. Som tidligere nævnt, vokser mere end 2.000 odenseanske børn op i fattigdom, og ifølge Martha Allmann er de her børn og familier ikke kun økonomisk fattige, de er også fattige på fællesskaber. Man kan sige, at de sociale fællesskaber, der koster det jo tit noget at være med. Selvom vores skole, folkeskole i dag er gratis, så er der en masse, det koster for at deltage. Det er jo både at have, når der skal samles ind og gives en gave til skolelæreren, men det er også udflugter eller børnefødselsdag eller andre aktiviteter. Og det vil sige, har du ikke den, hvis du ikke har den mulighed, så har du ikke adgang til de fællesskaber. Og det giver børn og unge en følelse af, og det er jo reelt nok, at stå udenfor, ikke at have en plads i de helt nødvendige fællesskaber, som alle burde have adgang til. Vi vil gerne have skabt en kultur, hvor alle i højere grad træder til i de relevante sammenhænge, de er i, om det er omkring dag som forældre, man træder til, omkring børnene i daginstitutionen eller i fodboldklubben, tager man en ekstra med. Og her spiller civilsamfundsorganisationerne en afgørende rolle. Jeg ser vi afgørende på den måde, at noget af det, som civilsamfundsorganisationer er særligt dygtige til, og her tænker jeg selvfølgelig, det ved jeg fra vores arbejde i Red Barnet, jeg ved også Møderhjælpen og mange andre organisationer gør et stort arbejde her, det er jo ved at sikre den, hvad kan man sige, brobygning ind i fællesskaberne, som er helt nødvendigt. Vi kan nå mennesker i udsatte positioner på andre måder, end kommunen kan. Men målet skal hele tiden være at sikre, at de her børn faktisk får en god adgang ind i de store almene fællesskaber, trives i skoler, i daginstitutioner og senere i deres unge- og voksenliv selvfølgelig. Det er veldokumenteret, at en barndom i fattigdom har negative konsekvenser, som også rækker langt ind i voksenlivet. Blandt andet viser forskning, at børn fra fattige familier generelt klarer sig dårligere i uddannelsessystemet, tjener mindre og ender i mere ustabile stillinger. I Danmark vokser mere end 47.000 børn op i fattigdom, og selvom Odense Kommune nu har fået 29 ekspertanbefalinger til at bekæmpe børnefattigdom lokalt, er der stadig behov for handling fra politikerne på Christiansborg, for børnefattigdommen er et resultat
af lave og fattigdomsskabende ydelser som kontanthjælp og SHO-ydelserne, tidligere kendt som integrationsydelsen. Så et sidste spørgsmål i den her omgang må være, om børnefattigdom i virkeligheden ikke bør bekæmpes et andet sted fra. Altså, der har man jo ligesom to valg, ikke? Man kan give op, eller så kan man prøve at gøre noget. Og fordi at der er en hel del af anbefalingerne, som egentlig handler om at give specielt unge en større selvstændighed og myndighed, altså tage vare på deres eget liv og deres egne muligheder, så tror jeg faktisk godt på, at vi kan lykkes. Det er rigtigt, at det her burde være en problemstilling, som Christiansborg løste. De har travlt med andre ting, og derfor så er jeg faktisk rigtig stolt af, at Odense Kommune går foran i dag, også med nogle anbefalinger, som resten af det kommunale Danmark vil kunne bruge. Der er meget få af de her anbefalinger, som egentlig er meget lokale. Vores anbefalinger, de må gerne kopieres. Jeg håber, at samtlige kommuner i landet kunne tænke sig at lade sig inspirere af det her arbejde. Der er ikke nogen tvivl om, at Odense Kommune har nogle særlige udfordringer. I har to af landets fem fattigste postnummer. Der er noget særligt i Odense, men vi kender børnefattigdom i alle landets kommuner, så jeg håber virkelig, at alle lader sig inspirere og vi ser på, hvad man lokalt kan gøre og sætte ind på.